når hun kan sidde og skrive. Jamen, så sker det vel på et tidspunkt, kan du gøre det, ikke det? Nå. Skal vi lege? Hej Lise, hvor er det, vi er henne? Jamen, lige nu er vi i Otfellow-palæet, hvor pressemødet skal finde sted om sådan cirka halvanden time. Og det har jeg eddermame glædet mig til, fordi jeg synes, det har været hæftigt i en uges tid at gå rundt og vide det her, og skulle lyve for Gud at være mand, også mine tætteste veninder. Jeg har fået simpelthen så mange sms'er med folk, der spørger, hvad så nu, og nu går der rygter om, at nogen er valgt, og er det dig, og hvad så, og så. Og enten så svarer jeg ikke, eller så er jeg nødt til at sige, at jeg ikke har hørt noget. Ikke? Nu bliver det fandme bare dejligt at kunne tale åbent om det snart. Men hvordan reagerede du, da du fik det at vide af ham der, underholdningschefen, showchefen, som står om bag ved os? Jeg tror sgu, jeg blev en blanding af ret overrasket, fordi det har været en mega lang proces, så jeg har ligesom bare besluttet mig for at begrave det på et tidspunkt. Ikke? Og så er jeg jo bare altså, sygt glad og skidestolt. Hvad vil det sige? Jamen, det vil bare sige, at vi sad i et rum, og så sad jeg overfor hende, og Lise sagde, ja, altså, det er virkelig, virkelig svært for mig, det her, og jeg har alle inden, vi har haft til casting, også for os nogle gange at sige nogle dårlige nyheder, og det her, det er en dårlig nyhed. Altså, jeg prøvede på at trække den, så var du faktisk lidt, så begyndte hagen at gøre sådan lidt, hvor du, så tænkte jeg, ej, jeg bliver nødt til at stoppe nu, og så sagde jeg. Var det ikke skide grænseoverskridende? Ej, mand, og vi sad der, hold kæft, mand, ja, jeg tænkte bare, det er kraftedme løgn, at han har hævet mig ind til et møde i DR-byen, med kamera på, bare for at fortælle mig, at jeg ikke skal have det job. Er det strengt? Ja, så jeg blev sgu lidt overrasket. Det er fint. Nå, men du er altså en af de mest rutinerede showværter, vi har i DR. Du har lavet X-Factor, og du har lavet to danske Grand Prix'er, og Mentor har du lige lavet og sådan noget. Hvordan bliver Eurovision anderledes? Jeg tænker, det bliver en smal sag i det lys. Ej, det gør det måske ikke helt. Ved du, hvad jeg tænker? Jeg tænker faktisk, at min fornemmeste opgave bliver ikke at tænke, at jeg skal gøre alt meget større og alt meget vildere. For jeg skal jo for fanden ikke have større armbevægelser eller råbe højere. Eller, altså, jeg skal være mig. Og jeg tænker, at jeg skal være et anker af noget nærvær og ro midt i det der kæmpe, kæmpe, kæmpe store. Så jeg tror faktisk, at min største opgave bliver at stå fast på bare at være mig. Også når der er alle mulige folk, der hiver i mig og synes, at vi skal være alt muligt andet, ikke, end det vi er. Hvor meget kan du sige på fransk? Ej, nu vil jeg lige til at sige ikke særlig meget, men det kan jeg ikke sige. Jeg kan sgu ikke sige særlig meget på fransk. Douze point. Douze point. Royaume-Uni. Jeg tror måske, det bliver udliciteret som nogle af de andre. Jeg ved det ikke helt endnu. Det vil der være god grund til. Smukt. Hvad synes du om din medværelse? Nå ja, ja. Ja, lige om bagved, der sidder Pilou og får bobbet håret. Hvad siger du til dine medværter? Jeg ved ikke, om han kan bære alt det smiger, eller om de kan. Ej, ja, faktisk. Jeg er simpelthen så mega meget på toppen. Jeg kunne ikke ønske mig det bedre. Det er virkelig sådan, jeg kunne ikke ønske mig det bedre. At skulle gøre det sammen med de to, som jeg skide godt kan lide, og har det så sjovt med, og jeg er tryg ved dem fagligt, og vi får noget sjovt og noget nyt ud af det, og sådan noget. Jeg kunne simpelthen ikke... Jeg synes, det er perfekt. Havde jeg kunne vælge, så havde jeg valgt det sådan. Hvordan kommer I til at fordele rollerne mellem jer? Ved du hvad, det ved jeg nærmest ikke. Altså, jeg har lige fået at vide, at jeg har fået det her job, og så har jeg ikke hørt noget siden. Så jeg har til gode at høre alt om, hvad der ligesom er tænkt omkring det, og så vil jeg tro, at vi selvfølgelig også selv skal være en del af processen, og være med til ligesom at komme med indspark til, hvordan vi kunne forestille os, det kunne være sjovt, ikke? Men jeg ved, pt. Ved jeg stort set ingenting.